sidder vi her igen, og jeg vil dengang tage udgangspunkt i noget, jeg sagde i slutningen af den sidste videoblog. Hvad hedder det? Hedder det en videolog? Vlog? Er det ikke det, det hedder? Det er også lige meget. Som handlede om fake news. Om hvordan at medierne forfalsker vores virkelighed. Vores her og nu virkelighed. Men denne her og nu virkelighed, den lærer sig jo som en mere end her og nu virkelighed. Den bliver givet videre, den hober sig op, den bliver komprimeret, den bliver skrevet sammen som det, vi kalder for historie. Og jeg tog udgangspunkt i det her indlysende rigtige udsagn. Alle synes jo at mene, at det her er rigtigt. Ja, det første, der bliver offeret i en krig, er jo sandheden. Og nogen synes så at mene, og hvad så? Hvad skal vi med den? For den har vi jo alligevel afskaffet. Materialister, nominalister, nihilister, videnskab har jo afskaffet det, der hedder sandhed. Det sjove er så, at matematikere og filosofer, og dermed også naturvidenskab, opererer med begreberne sandt og falsk. Det er de boolske operatorer. Er noget sandt, er noget falsk? Hvad skal det være? Det er næsten en binær form for sandhedskriterium. Enten er det falsk, eller også er det sandt. Hvorimod humanisterne, de har det med at sige, ah, men der findes jo ikke noget, der hedder sandhed. Vi kan jo ikke tale om sandhed. Den er jo afskaffet, fordi det er jo de her store ord, der begynder med S, ligesom jamen altså, ligesom alle de andre store ord, ære, nation, heder, oi, alle de er sådan for svære for os, de her ord der. Så i stedet for kommer vi frem med det her underlige udsagn. Lad os lige prøve at fyre den af igen. Ja, alt er jo relativt. Vi kan nøjes med tre ord. Alt er relativt. Okay. Det er den korteste tænkelige måde, at man kan 100% modsige sig selv på. Fordi hvis det, du sagde lige der, var sandt, nemlig at alt er relativt, alt, så må det også gælde for det, du lige har sagt. Altså, lige netop for det, jeg sagde, gælder det så ikke, fordi det er jo absolut sandt, ikke? Okay, der har vi balladen, ikke? Relativisten. Kulturrelativisten kalder man dem nogle gange, ikke? Eller kulturmarxisten, det er lidt det samme. Har det med at fyre de her ting af med, at alt er jo relativt. Hvorfor er det? Det er fordi, så kan de gradbøje sandheden, som de har afskaffet. Så kan man ikke tale om sandt og falsk længere. Well. Så siger man, det er rigtigt, det er korrekt. Det er ikke korrekt. Og så har vi politisk korrekthed. Men den her korrekthed, den har det med at indeholde et andet element end det her personlige. Hvordan har jeg det lige med det her? Hvad siger den her og maven dernede om det, jeg hører og ser her? Stoler jeg på det her? Eller har det en underlig lugt? Og medierne i dag har en særdeles underlig lugt. Som jeg sagde, det lugter af deres eget kloakvand. De recirkulerer deres egen afføring. De er blevet til kloakdyr, og de elsker det. Men medieinformation ophober sig, og på et eller andet tidspunkt er der nogle typer, der kalder sig selv for historikere, der sætter sig ned og skriver det ned, som medierne har genereret dag for dag, time for time. Plus en hel masse andet, som de kalder for kilder. Og der er jo direkte kilder, og der er indirekte kilder, og der er alle mulige slags kilder. Der er dokumentarisme, der er billeder, der er arkeologiske udgravninger, efterladenskaber af forskellige art.
Det er lidt det samme som det, som detektiver og folk, der skal opklare en forbrydelse, beskæftiger sig med. De skal have en bevisbyrde, de skal have noget evidens, de skal have nogle facts, noget som er efterladt, nogle spor, som er efterladt. Og de her spor må helst ikke modsige hinanden. Vi skal have et motiv. Hvem kunne tænkes at nyde gavn af det her qui bono? Hvem gavner det? Eller man kan også spørge, hvem var det lige, der fik penge for hvad? Follow the money. Historieskrivning er et bestilt arbejde. Har været et bestilt arbejde. Og det har det været i årtusinder. For hvem ønskede at få skrevet deres historie ned? Skrevet deres historie ned. Folk fortalte jo deres historie. Men hvem ønskede at få skrevet deres historie ned? Ikke? For tid og evighed mejslet som et monument, der skulle forherlige det, man gjorde. Jamen, det har herskere og fyrster og magtindehavere. De havde råd til at købe sig til en skrivergal, en historiker. Og den her historiker skulle jo ikke sætte sig ned og skrive et eller andet, der var til ulempe for fyrsten og magthaveren. Eller kirken, som også var en magthaver. Og det her fænomen kommer ind med, at som jeg også sagde i den forrige vlog her, at det er krigens sejr her, der har lov til at skrive historien. Har lov til. Det hele handler om legitimitet. Har jeg lov til at gøre det her? Er det legitimt? Har jeg fået lov til det her af nogen? Eller har jeg stjålet mig den her lov? Det er jo et meget godt spørgsmål, om man egentlig har lov til det her, eller man har stjålet sig retten og loven til at beskrive den virkelighed, der foregik, og de gerninger, man foretog, som man havde magt til at iværksætte. Men det er jo en kæmpe mundfuld det her. Fordi hvad taler vi om? Vi taler om som minimum Danmarks historien eller verdens historien. Og der er altså bare nogle store klumper, som man godt kan få galt i halsen. Der er foregået nogle meget, meget store handlinger, der involverede netop krig. Det er sjovt, så krig altid dukker op i det her. Eller penge. Og det er også sjovt, som penge og krig altid hænger sammen. Fordi hvem er interesseret i krig, det er folk, der kan tjene penge på det. Eller måske i virkeligheden bare, fordi det giver folk et kick. Det producerer adrenalin. Så hvis vi går tilbage i den europæiske historie og Danmarks historie og laver nogle nedslag, så finder vi sjovt nok en masse historie, som lugter. Så man tænker, kan det her nu være rigtigt? Og hvis man begynder at kigge nærmere efter, så viser det sig måske, at det er den ikke. Eller at der kan stilles kraftige spørgsmålstegn ved det, hvilket der ikke er blevet. Jeg har påstået, at historien om de to verdenskrige i det 20. århundrede ikke er skrevet endnu. Der foregår i øjeblikket, og det har der gjort i de sidste 10-15 år, blandt britiske historikere, en krig, en intern krig. Jeg er nødt til at bruge ordet krig, fordi det er en meget, meget skarp polemik og diskussion, der foregår om Englands, The Great Britain, eller det britiske imperiums, og dermed også det britiske etablissement, og den britiske kongefamilies, og så videre, aktive medvirken i at skabe Første Verdenskrig. Og vi har fået at vide, at Første Verdenskrig, det var noget med et skud nede i Sarajevo, og det var en eller anden, hvad man kalder sådan noget i dag, når der er foregået et eller andet politisk mord, en ensom gunslinger, en lunatik som regel, eller en sindsforvirret person med fanatisk politiske motiver, der gjorde et eller andet.
Og lige pludselig, så ryger to store nationer i totterne på hinanden, hvorefter alle så lige pludselig var involveret i den første verdenskrig, som man sagde, som der står i britiske historiebøger, under kapitel 1. verdenskrig, one incident led to another. Okay, det var bare sådan en kædereaktion. Der skete et eller andet nede i det ene hjørne, ligesom sådan en sommerfugleeffekt. Der var en eller anden, der blaffer med vingerne dernede i, på Balkan et eller andet sted. Og så tog det ene ord det andet, og lige pludselig var hele Europa ude i krig og slagtede løs på hinanden, og da på et tidspunkt omkring 1918 stykker, at befolkningen var ved at være dødsens trætte af at være i krig, så forlængede man den lige med et halvt år nu, fordi der var ikke døde mennesker nok. Så det viser sig, hvis man kigger det her nærmere efter i sønden, at da 20 år før 1. verdenskrig, for det første kommer der to udtalelser fra to markante personligheder i den europæiske politik, og den ene er Bismarck, Otto von Bismarck, medlem af tyske aristokrati, rigskansler, leder af det her preussiske rige, tyske kejserrige, efterhængeren af det tysk-romerske rige, og jamen, vi er i den her nationale periode i den tyske historie, hvor alle de her fyrstendømmer, de afhængige små fyrstendømmer rundt omkring i Tyskland, er blevet samlet i en nationalstat. Nok det samme, som der skete i Italien, i Garibaldi, der samler de her italienske fyrstendømmer, hvor man første gang i verdenshistorien kan tale om Italien. Det er altså nationalismens, den her bølge af nationalismens Europa. Og han siger, 20 år før 1. verdenskrig, jeg ved, der kommer en stor krig, der involverer hele Europa. Jeg kan ikke sige helt, hvem der starter den. Men jeg kan sige, hvor den kommer til at starte. Den kommer til at starte på Balkan. Så han har simpelthen set, at der var ved at opstå nogle konflikter i det her område der, som, og det vidste han fra sit netværk af efterretningsvæsen, som hvis de rigtige trykkede på de rigtige knapper og pustede til den rigtige lille stykke, hvad hedder det, kaminstykke ild, så ville der udbryde en kæmpestor brand. En anden personlighed, som havde set det her komme, det var den russiske forfatter Lev Tolstoj, som så, hvordan de her franske gesandter og det her franske diplomati kom og agerede ved at sprede en form for giftighed og imprænerede de her russiske adelsfolk, politikere og regeringsmagten i Rusland, visse ting om, at hvem de nu skulle holde med, hvis så frem de falder. Han siger også, han forudser også 1. verdenskrig komme. Jeg vil hæve det, at lige nær det her tidspunkt omkring 1910 til 17-agtigt er et af de vigtigste tidspunkter i vores tids historie, måske i verdenshistorien i det hele taget. Der er en kædereaktion, og ikke som den, de britiske imperium skriver, den her tilfældighedsteori, fordi alt er nøje planlagt og tilrettelagt. Der er intet, der er tilfældigt her. Men der sker en hel, så lad os ikke sige kædereaktion, men en hel vifte af begivenheder, som har en indbyrdes afhængighed. En af de her meget, meget, meget markante begivenheder, det er den russiske revolution. Og der vil jeg anbefale, at man lige hører den her forrige video tingest igennem, fordi den nævner jeg, der giver jeg hints til, hvad den russiske revolution drejede sig om, hvad det var for et stykke mega udplyndrings folkemordsvæsen, der foregik. I virkeligheden var 1. verdenskrig jo en familiefejde mellem alle, der var beslægtet med den britiske kongefamilie. Så Edvard den 7., han var i direkte fætterforhold til den tyske kejser, som var i direkte fætterforhold til den russiske zar, plus et par stykker andre i Europa.
Så han slagtede simpelthen sin egen familiemedlemmer på grund af ren og skær misundelse. Dette er misundelsens imperiums værk. Og i øvrigt slagtede han også det ottomanske rige. Skal vi lige komme tilbage til. Så der sker udbrud af den russiske revolution i 1900. Jeg skulle bag til 1910. Der sidder der to herrer over i Amerika. Og den ene er en oliemagnat. Han hedder John D. Rockefeller. Og den anden er en anden industrityfon, som hedder Edwin Carnegie. Og de har begge to tjent en hulens bunke penge, i særdeleshed Rockefeller, som har jo tjent sine penge via Standard Oil. Det var jo oliens århundrede, der startede. Så John D. Rockefeller, søn af en snake charmer, en notorisk svindler og løgner, som lærte sine sønner, hvad det vil sige at svindle og bedrage for at tjene penge og opnå magt. De to herrer sætter sig sammen, og så aftaler de, hvordan de skal investere alle de her milliarder dollar, som de har tjent på olieindustrien. Og så kommer de op med den glimrende idé. Vi laver sgu en medicinalindustri. Yes! Fordi så kan vi bruge den her petrokemiske industri, som vi har været med til at udvikle her, til noget fornuftigt. Altså, vi kan tjene endnu flere penge på de her ting der. Fordi vi kan jo kemificere lægevidenskaben. Og efter 1910... så overtager den her allopatiske medicin, som jo er at udvikle sådan en lille magic bullet, som man kan gå i krig med. Det er altid krig, det handler om for de her mennesker, ikke? Gå i krig mod en sygdom og skyde den ned. Men ikke for meget, vel? Fordi vi skal jo helst ikke blive alt for raske, fordi så vil vi jo ikke købe de her produkter længere. Og det sjove er jo, Rockefeller og den britiske kongefamilie jo også, har aldrig nogensinde ædt den her giftige medicin. De har altid brugt homeopati. Hvorfor det? Fordi de vidste, det virkede. Og jo bliver de oldtusse gamle. Sjovt, ikke? Vi andre, vi kan komme på livslang afhængighed af de her drugs her. Hvorfor hedder det jo drugs? Både når det handler om medicin og om narkotika, der forgifter os. Eller gør os høje. Indtil vi ikke er høje længere, og vores lever er ødelagt, og hvad vi er, ikke? Sjovt nok, ikke? Og de her folk, de ved udmærket, hvad de gør. Og vi skal senere komme tilbage til, hvad drugs handlede om for cirka 100 år forinden. Der havde man, ikke engang 100 år, 60 år forinden, hvor man havde kørt noget, der hed opiumskrigen. Ikke? Så man vidste udmærket godt, hvordan drugs kunne forgifte og erobre og underminere en hel befolkning, en hel nation. Samtidig med, at man kunne tjene en masse penge. Og det var også det, medicinalindustrien gjorde. Samtidig med, at de tjente en masse penge, så forgiftede de folk. Altså, folk betalte dobbelt for deres egen begravelse, kan man sige. Men man skulle ikke slå dem lige med det samme, fordi så betalte de jo ikke nogen penge. Så det skete i 1910. Lægevidenskaben blev totalt forandret i 1910. Og de lægevidenskabelige uddannelser blev ganske langsomt transformeret i løbet af de næste 20 år, så vi har det, vi kender i dag. Men det er jo en forsvindende lille del af menneskets historie, hvor vi har haft det her system. Hvad skete der mere i den samme periode, ikke? 1913. Monstret fra Jekyll Island. Jekyll Island, ikke? Chakaløen, ikke? Det var virkelig chakalernes ø. En lille ø, jeg husker, at den ligger et eller andet sted nede i Florida. Sådan en isoleret ø. Og der mødtes der en stak pengetyfoner, bankfolk, banksteds. Nogle af de gamle bankfamilier mødtes der. Og hvad aftaler de her? Der aftaler de, hvordan de skal overtage hele den amerikanske nationaløkonomi. Hvorefter de danner The Federal Reserve, som er den her såkaldte nationalbank, som ikke er for det første, den er hverken federal, den er ikke federal, den er privat, og de har ingen reserves, for de har ikke nogen penge, det hele er ud i luften, papir, fake penge, ikke? Og siden den tid har bankfolkene regeret USA, det gør det frem til den dag i dag, hvor de måske
er ved at være så truet og under afvikling, at der kan ske noget helt andet. Men det er et kapitel, der ikke er skrevet endnu. Det er først ved at blive skrevet, ikke? Og det er meget, meget svært at forstå, hvad der sker lige i øjeblikket i amerikansk politik. Det kan vi vende tilbage til. Hvad sker der mere? Vi har Titanics forlis. Hvad var det for noget? Det var et kæmpe stort stykke forsikringssvindel, for det var ikke Titanic, der sank. Det var The, og det hedder The Titanic. Dets søsterskib hed The Olympic. Og jeg vil anbefale den her blog. Og i den her blog vil du også finde en henvisning til en aldeles fremragende britisk dokumentarudsendelse, som fuldstændig gennemdokumenterer, at det ikke var The Titanic, der sank, og hvad årsagerne var til det her. Og gengang om mangemillionæren J.P. Morgan, han ikke havde en finger med i spillet, også her. Hvad havde han mere en finger med i spillet i den samme periode? Det havde han med, min sanden, kuppet af den tids mest lovende fremstød for videnskab og teknologi, og vi er nødt til at sige Nikola Tesla. Manden, der sad med, jeg har hørt noget i retning af over 1000 patenter, og hvor er nogle af dem jo er de vigtigste patenter overhovedet, som har skabt hele den teknologi, vi lever på, ikke? Altså vores elektricitet, det er Tesla, og ikke hans konkurrent. Så det her geni Tesla havde altså enten tilfældig indsigt, eller havde fået via sit netværk adgang til teknologi, som er blevet gemt af vejen. Der er nogen, der siger, at han, jeg ved det ikke, havde adgang til Vatikanbiblioteket, hvor man gemmer på de her bøger, de her skrifter. Den her dokumentation, som er stjålet helt tilbage fra antikken. Måske fra biblioteket i Alexandria. Who knows? Men Tesla var også i sig selv bare et intuitivt geni på den måde, at han jo nærmest downloadede de her informationer. Ikke? Men den teknologi blev jo stjålet, som vi ved, af J.P. Morgan, der sagde, det du har gang i der, kan vi ikke tolerere, fordi vi har jo ikke noget, vi har jo ikke noget måleapparat for det, så vi kan jo ikke, du vil jo forære verdensbefolkningen gratis energi, som du trækker direkte ud af den blå luft. Det kan vi jo ikke have. Det her skal jo koste penge. Vi ved, hvad olie er for en størrelse. Så bliver den der, ikke? Så vi har så flere former for videnskab, der går galt. Vi har en lægevidenskab, der bliver udrangeret. Vi har en fysik, som bliver udrangeret. Hvor vi så får helt den her partikelfysik, som fører frem til alle de her underlige fixfakserier. Vi får en underlig, hvad skal jeg kalde det, kosmologi i virkeligheden, ikke? Med The Big Bang, som er et mere eller mindre jesuitisk svindelnummer. Der må fortælle en historie fra 50'erne, hvor man kommer op med den her med The Big Bang. Der mødes det europæiske astronomiske selskab til et møde. Og hvad møder den i døråbningen? Det gør ingen ringer end den daværende pave. What? Hvad laver paven der? Så det han siger, mine herrer, jeg vil ønske jer tillykke med, at I nu har bekræftet vores Fiat Lux. Lad der blive lys. Eller som tyskerne siger, das Urknall, det store The Big Bang. Er det ikke sjovt, som de her folk altid har, skal lege med fyrværkeri og krigslegetøj, selv når de skal forklare universets opfindelse, ikke? Så vi har altså en fysik, der mere eller mindre er
Den er for det første newtonsk, den er fra det 18. århundrede, et eller andet sted, for den handler stadigvæk om, hvad der foregår inde i en dampmaskine. Ikke? Entropien. Jamen altså, universet går sin egen død i møde, fordi vi kan kun forstå det her med varmeenergi som noget, der skvatter sammen. Ja, det kan man kun, hvis man har skåret halvdelen af dynamikken væk fra fysikken. Ikke? Det var også det, der gik galt. Tesla havde åbenbart forstået nogle ting, og man havde forstået det fulde billede. Det ved jeg ikke, men han havde forstået nok til, at han kunne få nogle maskiner til at køre, som er forsvundet fra den her jordens overflade. Så fysikken gik også galt, pengene gik galt. Det var de jo mere eller mindre i forvejen, men her gik det for alvor galt. Fordi verdens stærkeste økonomi blev kuppet på det tidspunkt der. Hovedsædet, der hvor, hvad skal man sige, venetianerne var ankommet til, efter de jo blev smidt ud i Venedig i 1600-tallet, flyttet til Holland, Amsterdam, et par hundrede år senere, flyttet til The City of London og videre til Wall Street. Ikke? Det er venetianerne, den venetianske, hvad skal man sige, deposit banking, deponeringsbankvæsen, alle de her teknikker med fraktioneret reserve guldhandlernes papirerstatning og alle de her teknikker, gældsbaserede bankvæsen, som jo er babylonisk i sit væsen, ikke? Ender her. Og så går det galt, fordi at den største nationalbank i verden, den bliver kuppet. Hvad går der mere galt i den her periode, og hvad handlede Første Verdenskrig i det hele taget om? Ja, en af de ting, man ikke er klar over, at den handlede om, det var, at det var den første Irak-krig, den første oliekrig. Fordi tyskerne var ved at bygge en jernbaneforbindelse fra Berlin til Bagdad. Fordi man havde fundet en hulens masse olie i Iran og i Irak. Det havde britterne jo set, fordi de var jo udskiftet deres flåde fra dampdrevet til oliedrevet på det tidspunkt der. Så de skulle da selvfølgelig have fat i den her olie, og det skulle tyskerne da i hvert fald ikke have. Så det tyske kejserrige skulle da for det første nakkes, og dernæst skulle det ottomanske rige jo smadres. Det var det jo mere eller mindre blinde i forvejen, ikke? Men det skete jo først for alvor her med de unge tyrker. Åh, hvad var det for en størrelse? Hvad var det for nogen, der smadrede årstal? Det ottomanske rige. Ja, det var en gruppe til lejligheden indforskrevne frimurer, kabbalister, sabbatærer, tilhængere af Sabbatai Zevi. Har vi nævnt ham før? Ja. Isaac Gloria, Sabbatai Zevi, Jakob Frank. Og de kaldte sig for Dønme. Dønme. Og de gik rundt med fæs og kalot, og de var jo, altså de var jøder, kryptojøder, men kryptotyrkiske jøder. Og de var ansat til at omstyrte det her ottomanske rige, så det britiske imperium kunne komme til, fordi det her rige havde været uigennemtrængeligt. Der havde været den her islamiske helhedskultur. Den skulle ødelægges. Hvordan gjorde britterne det? Det gjorde de ved at skabe fundamentalistisk islam blandt andet. Wahhabismen, salafismen, Abdul Wahhab og den saudiske kongefamilie. Kongefamilie. De var ikke en skid kongelige. De var en stak ørkenrøvende kamelryttere. Var de grundlæggende mest ryggesløse stamme på hele den arabiske halvø, som blev placeret ved magten og ganske langsomt indlemmede større og større områder, indtil de havde hele det, som vi i dag forstår ved Saudi-Arabien. Og Ibn Saud, ja, og hvis vi har set Lawrence of Arabia, så har vi hørt den her historie, men vi har hørt den og set den ud fra en forherligelse af det britiske imperium. Så de skulle altså dirke hele det her imperium op. Lad os lige vende tilbage til, hvad der også befinder sig i det her område, men konstatere, at der i hvert fald var en aftale mellem en
britisk og en fransk militærmand, Sykes og Picot på den ene side. Og Sykes-Picot-aftalen bestod i, at briterne og franskmændene kunne skære hele Mellemøsten op og lave de riger og lande, som de havde lyst til, del og hersk og split og plønder. Lige streger i sandet i hele området. Mange af de lande, vi kender i dag, fandtes slet ikke på det tidspunkt, for det var jo bare en del af det ottomanske rige, og et af de lande, der i hvert fald overhovedet ikke fandtes, var Israel. Men lad os lige, inden vi snakker om det, gå tilbage og slå ned på en hændelse, som de færreste vel har hørt om. Jeg havde i hvert fald ikke hørt om det før for nylig, og det er faktisk først blevet en rigtig fremlagt for ganske nylig, og det er, hvad vi kunne kalde for det iranske eller det persiske folkemord, der fandt sted imellem 1900 og 1921. Det er ikke beskrevet, fordi at de ikke har fået lov til at skrive deres egen historie. De blev okkuperet efter 1921 af briterne. De fik lov til at indsætte den her familie. Igen indsætter de en familie, og det er den her Reza, det er den her Pahlavi, som jo er far eller farfar til den person, som vi kender, som Reza Pahlavi, som var shahen af Persien. Indsat ved et statskup i 1953, hvor man omstyrter Mohammed Mossadegh, fordi han havde tænkt sig at nationalisere olieproduktionen i Irak, og det skulle han ikke have lov til. I Iran, i Persien. Så indsætter man den her familie, som allerede havde været ved magten for inden der kom en ganske kort periode med demokrati i Iran. Men i 1919-21 forsvinder halvdelen af den iranske befolkning. Og det gør de ved et kynisk militær stunt udført af briterne med et af deres mest effektive og mest grusomme våben, nemlig iscenesat sult. Man lukkede simpelthen for den ene provins af Iran, hvor al fødevareproduktion foregik, sådan at den midterste område overhovedet ikke fik fødevare, så folk de lå bare døde som fluer. Har vi hørt om det? Og hvordan ved vi det? Hvordan ved du det? Det gør vi, fordi at briterne, vi har det fra hestens egen mund, briterne var notoriske til at nedskrive demografiske oplysninger om, hvor mange boede der i det her område der, hvor mange bla bla bla. Og der finder vi ud af fra briterne selv, at lige pludselig var manglet handlingen af de her mennesker der. Og det var der så en iransk forfatter, jeg har glemt, hvad han hedder i øjeblikket, navnet kommer her, som kom på sporet af og gennemlæste al den her dokumentation, og fandt ud af, at halvdelen af befolkningen var blevet myrdet. Der findes ganske få billeder af det. Den her metodik med at sulte folk ihjel, var en metode, som briterne havde brugt forinden. Og der går vi tilbage til 1800-tallet, hvor der forsvandt 50 millioner mennesker i Indien. De døde simpelthen af sult. Hvordan gjorde de det? Det gjorde vi, fordi at briterne, årstallet, lavede en embargo, hvor de udskibede al deres ris, basisføden for inderne, så de i hvert fald ikke døde af sult. Udskibede de via deres havne, så inderne døde som fluer. Okay, 50 millioner mennesker. Lad os gå tilbage til samme periode og slå ned på en ganske bestemt person inden for det britiske establishment, og han hedder Lord Palmerston. Lord Palmerston, han var, udover at han var medvirkende til det her kæmpe folkemord, som det også var, som hedder opiumskrigene, hvor man, øvrigt fra Indien også, pumpede opium ind
op ad de kinesiske floder og ind i Kina. Hvorfor det? Vi har igen snakket om det i forbindelse med medicinalindustrien. Udover at man drukker folk, så tjener man penge på dem. Og i det tilfælde var det også en militær operation, fordi man forgiftede den kinesiske modstandsstyrke, så man kunne trænge ind i landet op af floderne med de her kanonbåde og skibe der. Og få adgang til det her rige i midten, der havde lukket sig. Ligesom Japan jo havde lukket sig i forhold til britterne og amerikanerne. Lord Palmerston var i øvrigt også den største jordbesidder i Irland. Okay, er der nogen, der har hørt om det irske folkemord? Var det ikke noget med kartofler? Det var da ikke et folk... Jo, det var et folkemord. Det havde meget, meget lidt med kartoffelpest at gøre. Man har kaldt det for The Great Famine, kartoffelpesten. Ja, der døde et par millioner mennesker der. Det kan jo smutte, ikke det? Herregud, og de her dumme irlændere, de levede bare kartofler. Nej, det gjorde de sådan set ikke. De levede af en rigdom af grøntsager. Og via Lord Palmerston og der medvirkede, har man regnet ud i den her periode på de her år. Årstand. Omkring 200.000 britiske soldater, der var lagt en ring omkring Irland. Der blev alle ressourcer, landbrugsvarer, blev pumpet ud af Irland, og hvad skulle Irland så leve af? Ikke en skid. Det var i samme periode, man ser den desperat forsøge at emigrere. Hvis det lykkedes dem at emigrere, der var den her jernring, så hvordan skulle de kunne komme med et eller andet skib? I samme periode, man øvrigt har hvid slavehandel, som jo bestod af en hel del irlændere, som blev sendt til USA for at slave i miner, og jeg skal give dig skære. Så først havde man taget sulten af dem og fået dem til at flygte over hals og hoved, og så brugte man dem som slaver i USA. Wow, har vi hørt om det? Nå, for det var noget med sorte slaver. Ja, det var det også. Men det er altså hvid slavehandel, og omfanget af det er langt, langt, langt større. Så du igen sulten som hovedvåben. Andre britiske folkemord, som vi lige kan nævne i forbifarten, den samlede tasmanske befolkning blev udraderet af britterne. Så de her krølhårede halenæger, de skulle fandme ikke have lov til at leve, de skulle bare ned med nakken, skulle ihjel, skulle. Boerne i Afrika, og hvad handlede det om? Ja, det handlede om guld og diamanter. Den britiske hær rykkede ind for at myrde de her og putte dem i koncentrationslejre. Det er britterne, der har opfundet concentration camps, dødslejrene, som senere bliver overtaget af tyskerne og bolsjevikkerne. Og de her mord, der foregik på boerbefolkningen, er vældig nøje beskrevet. En af de folk, der var ung officer på det tidspunkt, var som regel som en ingen anden end den senere så berygtede politiker Winston Churchill. Og hvad den mand ikke har bedrevet. Skal vi starte med at nævne, at han, så er vi tilbage til 1. verdenskrig igen, sad i overadmiraliteten. Den maritime ledelse af den britiske flåde på det tidspunkt der. Da der var en hændelse om et stort passagerskib, som hed Lusitania. Og det var meningen, at det skib skulle sejle ind imod den engelske kanal som en sitting duck. Så dens eskorte forsvandt lige pludselig, uden grund. Ikke uden grund. Men vældig god grund, som var, at den skulle være uden beskyttelse, så den her tyske ubåd kunne få den på kornet. Så at man efter et interval, hvor der havde været mobiliseret en vis politisk modvilje imod tyskerne, så kunne amerikanerne involvere sig i 1. verdenskrig. De havde intet at gøre der. Amerikanerne vidste ikke efterfølgende, hvad de nogensinde har lavet i 1. verdenskrig. De anede det ikke. Det var ikke deres krig. Halvdelen af den amerikanske befolkning var tyskere. Hvorfor skulle de føre krig mod deres egne familiemedlemmer? Det gav ingen mening.
Senere finder vi så ud af, at det giver jo fuld mening ud fra strategiske synspunkter, for nøjagtigt den samme Winston Churchill, som havde medvirket i Boermordet, som havde medvirket i inddragelsen af USA i 1. verdenskrig, som havde medvirket i... Senere blev han så hyret til at bringe England ind i 2. verdenskrig, til rent faktisk at starte 2. verdenskrig. Nå, men var det ikke tyskerne, der startede 2. verdenskrig? Var det tyskerne, der startede 1. verdenskrig? Nej, det var det sådan set ikke. 2. verdenskrig er en naturlig følge, naturlig, kulturlig følge af 1. verdenskrig. Versailles-traktaten. Hvor tyskerne blev forgældet i al evighed til at betale gælden fra 1. verdenskrig, som de ikke havde startet. Så Winston Churchill bliver hyret endnu en gang, fordi han er engelsk-amerikaner, fordi han har det rigtige netværk, fordi der er en vis gruppe, der pakker ham ind. En gruppe, som kalder sig for Focus, bestående af primært venstreorienterede industrialister, primært bankfolk, over halvdelen var jøder. Der var den igen. Nej. Og det er ikke antisemitisk, det her. Det er historisk fat. Og vi ved det øvrigt fra Chaim Weizmann, sionistleder på det tidspunkt, brevveksling med Winston Churchill, hvor han siger, at hvis han nu lover at bringe med til at bringe USA ind i 2. verdenskrig, så vil han være behjælpelig med det, som vi jo også, så han indviser til sig selv, som vi jo også var instrumentel i 1. verdenskrig. Ikke Winston. Så han minder ham altså om, at de også dengang bragte USA ind i krigen. Så, hvor de heller ikke havde noget at gøre. Så arbejdet for 1. verdenskrig var altså ikke gjort færdigt. Den samme Lord Palmerston og kredsen omkring ham begynder på det tidspunkt, at vi er helt tilbage til 1820-30-40 stykker, og begynder at tale om det her med, at nu må det være på tide, at de her jøder får deres eget hjemland. Så man ligger, sionismen bliver født på det tidspunkt der, ikke? Man plejer som regel at sige, at den bliver født meget senere. Og de hyrer altså en person til at udføre den her mission for dem. Den her mission har vældig, vældig meget at gøre med gennemhulningen af det ottomanske rige. Den her person hedder Theodor Herzl. Han bliver deres ideolog, ligesom de hyrer Abdul Wahab og Hassan al-Banna og altså det muslimske broderskab. Ligesom et britisk efterretningsvæsen laver de her operationer, så har de en anden operation, og det hedder dannelsen af den nye stat Israel. Og det har de helt tilbage over 100 år før det bliver en virkelighed i 1947. Og så ved vi jo, at den her store bankfamilie, som jo primært ejer den hele den britiske nationaløkonomi, som er familien Rothschild, de jo er vældig, vældig involveret i skabelsen af den her settlerstat, senere mere eller mindre formaliseret. Og der må vi så lige glemme, at Israel jo ikke er formaliseret som stat, for den er jo ikke anerkendt som stat. Det er først her på det seneste, at man er begyndt at tale om en stat, og at man er begyndt at tale om, nu flytter man ambassaden til Jerusalem. Hov, der har ikke været ambassader. Der har kun været to lande i verden, der har haft en ambassade i Tel Aviv i øvrigt. Og det var Taiwan og Sydafrika. Sydafrika. Hvad er det med Sydafrika og Israel? Ja, man behøver bare sige apartheid. Andet er der sådan set ikke det. Så der har været en klar connection imellem apartheid-regimet, altså det britiske imperiale regime, de samme som myrdede boerne dengang, medvirkende Winston Churchill, som sad der, som var de samme folk, som dannede staten Israel. Hallo, er der et mønster her? Altså, man får mig ikke til at sige noget dårligt om jøder. Det vil jeg så bare lige pointere.
Man får mig til at sige en hel masse om zionister. Og man får mig til at sige en hel masse om den kasariske mafia. Man får mig til at sige en hel masse om det britiske imperium. Man får mig ikke rigtig til at sige noget dårligt om jøder, fordi de anede ikke, hvad der foregik. De er de primære offer for hele det her fænomen. De blev brugt som et redskab. Ikke? Samme måde som kurderne blev brugt som et redskab i området. Samme måde som muslimerne blev brugt som et redskab i Kosovo-krigen. Et redskab i Mellemøst-konflikten Sunni mod Shia. Et redskab den dag i dag, hvor vi jo ser rohingyaerne i Burma, bliver igen brugt som et politisk redskab. Man finder sig den her minoritet, ikke? Tjetjenerne bliver brugt som et politisk redskab, vendt mod Rusland. Ukrainske fascister bliver brugt som et redskab. Man finder sig hele tiden sådan et redskab, en minoritet. Det er faktisk meget velbeskrevet, den måde, man skaber de her terroristaktioner på. Og det er beskrevet af en britisk, kan jeg ikke huske hans titel, et eller andet i stil med Brigadier og... titlen kommer her. Dut! Og han hedder Frank Kitson. Frank Kitson skriver en bog om gang og counter-gang. Om hvordan man laver de her false flag operationer. Først skaber man en falsk terrororganisation over på den ene fløj. Den her terrororganisation, som tilhører den ene stamme, og han skriver sin bog der under Mau Mau-konflikten i Centralafrika, hvor der også foregik et vældigt stort stammebaseret folkemord. Så laver man den her falske bande, og den her falske bande begår alle mulige slags grusomheder. Halshugninger, børnesoldater, jeg skal give dig. Alt tænkeligt. Og så blæser man op i medierne, og så har man the counter gang. For man kan sige, der har du de onde derovre, ikke? Det er dem, der gjorde det. Nej, det var det sådan set ikke. Det var bare nogen, der havde taget de ondes hat på. De andres hat på, som man så kaldte for onde. Hvorefter man så rykker ind med modbevægelsen, og imperiets tropper kan så rykke ind. Hvor har vi ligesom set den igen og igen? Yeah! Det hed jo sådan set Al-Qaida, og så hed det ISIS, og så hed det Al-Nusra, og så hed det Akim Al-Qaida i Maghreb, og så hed det, jamen det hedder alle mulige ting og sager rundt omkring i verden, hvor man har brug for de her guerillabevægelser. Og husk, det er jo imperiet, der definerer, hvem der er terroristerne, og hvem der er de egentlige oprørere. Ikke? Det er de egentlige oprørere imod imperiet, der bliver stemplet som terrorister. Men det er ikke de her fodfolk, der kommer ind for at være støvler på jorden for imperiet. Nej, nej. Fordi de er jo de moderate opposition. Ikke? Syrien, der har vi den igen. Ikke? Så det var sådan et lille view med udgangspunkt i det, som jeg mener er i hvert fald et muligt forståelsespunkt for hele den her misære, som vi har i det her århundrede, og vi stadig hænger på, som startede lige nøjagtigt der omkring 1. verdenskrig. En berømt kulturpersonlighed, en berømt filosof, forfatter, foredragsholder, opfinder, spirituelle lærer, man kan sige rigtig meget ting omkring ham, esoteriker, Rudolf Steiner, så på det tidspunkt, hvad der skete. Han gik direkte hen til den tyske kejser, henvendte sig til ham og sagde, nu skal du høre, nu skal jeg forklare dig, hvad der er, der er sket her. Nu skal også forklare dig, hvad du skal gøre, hvis du vil undgå, at der kommer en krig til, og at verden går fuldstændig af lave. Skal vi gætte på, om den tyske kejser lyttede til ham, og skal vi gætte på, om Steiner fik ret? Han fik ret. Men hvad Steiner så også siger, og der vil jeg sådan reklamere lidt for Daniel List's fantastiske udstillingsrække om teknologi X. Kommer lige en link her. Hvor han kender rigtig meget Steiner. Han har læst Steiner i 20-30 år. Han fortæller
om, hvordan Steiner helt tilbage i 1800-tallet så, hvad det var, der var ved at ske med den her materialistiske videnskab, som hvis den her fortsatte, så ville den fuldstændig frarøve mennesket enhver kontakt med sit indre væsen. Og vi vil blive de her zombificerede mennesker. Men han sagde også, det her vindue omkring 1. verdenskrig, han så det lukke sig, men det her vindue vil åbne sig igen, og han giver endda årstal på det, og jeg tror, han siger et eller andet i stil med 2016 og 20-30 år frem i tiden. Der står der et nyt vindue åbent. Hvis det her vindue ikke bliver brugt, så lukker der sig i meget, meget lang tid. Måske forever. Så det er sådan en flaskepost, han giver videre. Han så alt, hvad der skete på det tidspunkt, det er også i politik, det er en ting, man ikke ved omkring ham. Han var dybt indsigtsfuld i tidens politik. Han vidste godt, hvem der bedrev de her politiske rævekager. Han så godt, at der i logerne, de hemmelige selskaber, befandt sig nogle folk, som trak i tråden, ikke? Men han siger også, vi får en chance igen. Og det er den, vi har lige i øjeblikket.